bygget. Og her er det så, hvor der Vader og Stormtroopers og altså det er sådan en, man kan hænge sig i, så man dør. Og så er der mere Stormtroopers, og så er R2-D2, Vader, Battlefield, og så to, der står vagter, der står med pistoler. Og så er der en, der står med en stor pistol. Og så kan man putte dem her af. Jeg kan se den her. Kan man putte den af. Kan du se den her? Så kan man putte den af, så kan du se den her. Så kan du putte den af og se den her. Så kan du se den her. Den her. Den her. Den her. Og så vil du se, hvordan man bygger den. Det er sten, du godt vil se. Jeg havde også nogle gange det der gamle lort. Her. Så ikke sådan. Og der står lige her. Han skal den stå her. Og sådan her. Så skal vi se den her.